Bygningens er dens forside og dens ansigt mod omverdenen. Arkitektens opgave er at udtrykke de idealer og tanker i bygningen, som bygherren gerne vil have. Og her spiller facaden en helt central rolle. For eksempel er mange af de klassiske elementer i, i den her facade på Statens Museum for Kunst i København, som for eksempel øh, dekorationerne og, og søjlerne med til at udtrykke klassiske værdier og kulturel bevidsthed. Facaden fortæller os, at her ses kunst i forhold til den store klassiske tradition. I denne video gennemgår jeg nogle centrale begreber, som du kan undersøge, når du skal analysere en facade. Men det er også vigtigt, at du selv bruger dine øjne og undersøger, hvad det egentlig er, der giver facaden dens form og udtryk. En facades udtryk øh, kan være bestemt af den stilart, den benytter sig af. Statens museum er historicistisk og genbruger den klassiske renaissancestil. En mere moderne øh, facade, som på Corbusiers Villa Savoye, udtrykker med sine betonfacader øh, og brugen af glas og manglen på klassiske øh, antikke dekorationer et langt mere moderne ideal. Særligt på ældre bygninger kan man ofte aflæse bygningens inddeling i facaden. Her kalder man hver sektion, der som regel går fra vindue til vindue, for et fag. Og på den vandrette led kan man tilsvarende aflæse etageinddelingen. Og de linjer skaber en orden og harmoni i facaden, i hvert fald i i den her bygning, som er Palazzo Rucellai i Firenze, hvor der har boet en rig familie. Og netop på facadeinddelingen kan man også se, at det er de øverste etager, hvor familien har boet, som er mest fremhævet og, og mest udsmykket. Facaden på Statens Museum for Kunst er mere statisk og i ro, blandt andet på grund af den stærke symmetriske opbygning omkring midten og så brugen af en geometriske figurer. Og det er netop i midten, at vi finder sådan en fremhævet og ophøjet indgang, som også er med til at understrege, at bygningen udtrykker en ophøjethed og, og magt. Facader, der er bygget op over mere dynamiske former, som for eksempel ovalen, spidsen eller skrålinjer, er mere bevægelige og dynamiske i deres udtryk. Her i Gary's Dancing House er der både skrå, linjer og bølger i facaden, og bygningen ligger også lige ud til en flod og spejler derved dens form. Bygningens facade kan også være lukket eller åben, eller måske en mellemting. Massiv vægge og små vinduer er ofte med til at lukke verden ude og afskærme bygningen fra omgivelserne. Men for eksempel kan en søjlegang eller en anden gradvis overgang mellem det der er inden og det der er ude være med til at lave en form for åbning. Moderne bygninger har ofte en forkærlighed for store vinduer og glasfacader, og det åbner bygningen mere op imod omverdenen. Og det er Philip Johnsons Glass House fra 1949 et ekstremt eksempel på, hvor det nærmest kun er Toilettet øh, i midten som er er lukket af, resten er fuldstændig åbent. Så det var brugen af stilarter, inddelinger i facaden, den statiske og dynamiske komposition og den lukkede eller åbne komposition. Men husk at øh, der kan være flere andre ting som afgør facadens udformning og udtryk. Så brug øjnene rigtig godt, når du analyserer arkitekturens facader.